هذه أودنسة فين ساكن ولدي، سكنت فيها 7 سنين. سبحان الله العظيم، بزاف د الحوايج تبدلات. سكنت فيها من 2005 حتى ل 2012. دروكا دايزه من حداها بحال ما عمرني سكنت فيها. هذه المحطة ديال أودنسة ديال لي قائفين، جات في الوسط أودنسة ما بين شيلان ويولان. كاينين 3 الجزر في الدنمارك، شيلان ويولان وفين. سمعتو هاد الشي، هاد الصداع راه واقع واحد الغلط فايل. نار عرفتي فرحان dan بغينا نكلينا يحيى. Skal jeg prøve at se, om jeg har fået? Ja, der var noget her. Så får jeg det. Jeg håber ikke nogen de siger, at det er vores plads. Ja, nemlig ikke. Så ser jeg noget. Gæt, står jeg lige. Ja. Nu skal jeg se, hvad jeg så penge. Der er ikke nummer om 72. Altså, jeg kan ikke... De har ikke nummer, nej. Se, jeg går lige. Der står der sådan, at på 72, så det er ikke noget den her gang. Så vil man samle folk sammen i nogle 71. Ja, jeg har også fastbillet til den her, og har også 72. Kan du se, de folk... Ej, de har samme billetnummer. Ej. De bliver helt forvirret. Kan du se? Nej, det er vores plads. Ja, det er vores plads. De har fejl. Vi kan ikke få vogn 72. Vi går med vogn. Ja. Også dem, de har samme nummer, jeg har. Ja, du må gerne se der en anden plads. Fordi de er fejl. Ja. Det ligner, der er noget frit her. Ja, okay. Kan du se? Vi skal skrive til dem, fordi de lever fejl. Det er ikke vores problem, kig. Kan du se? De kommer ud over mennesker. Nej, de er vores plads. De var fejl. De er vores plads. Vi har betalt den. Hvad arbejder I gerne med?